Det er simpelthen også der står bag kanalen Danish Gaming. Det er mig, der er Theo og Hurtig Karl. Men som I sikkert kan se på titlen, så har vi simpelthen skrevet, at vi skal smage på noget fransk slik. Ja. Og det bliver lidt sjovt. Ja. Med mindre man ikke kan lide fransk nougat. Ja. Men lad os prøve at komme ind i den første. Ja. Der har vi sådan noget pis her. Jeg ved ikke, om man kan se det. Sådan noget pis. Jeg ved ikke, om det smager godt. Er det syrligt? Det ved jeg sgu ikke. Okay. Det var så sådan? Ja. Er det sådan noget turkish delight? Fuck. Det er sådan flormelis udover. Okay. Hvad er det? Og så Det er kræb. Så vask tænder. Ja. For helvede. Hvor mange franske flag får den? 305. 305. Som I kan se, så har jeg fået fucking hurtige briller på. Og det næste, vi skal smage på, det er slik fra Sydfrankrig. Det er, ja. Ja, Meget Sydfrankrig. tasty. Men det er faktisk sådan, det står på dansk, fordi Det er oversat. det er oversat til dansk. Af nogle Google fransk- Translate skills. Det er en dansk butik i Frankrig. Ja, Så det er rimelig bedre. okay. Skal vi smage? Folk hader sud på bolsjer. Okay. Det er... Ej, så det er sådan noget fucking lortetape. Du smager. Aha. Og så, Prøv at se. Der er sådan noget peberfrugt inde i. jeg er sådan totalt peberfrugt. Insekter. Levende insekter. Okay. Ja. Hvad stod der på fransk? Havgus, karamel, tang og havsalt. Ja. Det er rigtigt. Totalt. Nå, Kameraet skal også lige smage. ja. Ja. Okay. Ja, det er rigtigt. Hurtig Karl. Skrådstreg August. Hvor mange stjerner? Fransk flag får 2 ud af 5. Nej, 4 ud af 5. 4 ud af 5, mand. Vi har så lige fået med, når man kommer til tang, som der er i dem, smager fucking lort, mand. Det smager af pølsemænd. Ja. Backstage. Det er kameraet, der brækker sig. Kameraet. Blød. Hurtig Karl. Ja, det er... Okay. Ikke køb fransk karameller med tang i. Det smager fandme dårligt. Vidste I godt, at der er en by i Frankrig, der hedder Louisiana, hvor man taler dansk? Ja, det er rigtigt. Fucking rigtigt. Knowledge! Okay. Den bliver sat ned til 2 ud af 5. 2 ud af fucking 5 franske flag. Hurtig Karl og skrådstreg Augi, skrådstreg mig. Ude ses til næste slik. Wow! Okay. Så prøv at se. Det er faktisk fransk slik. Ja, Der. prøv at Så er der en vi har grøn, fået også noget fransk. og så er der en orange. Og se, så er der hele pakken der. Okay, så hvad hedder det? Den gule skulle være, eller Det skulle være orange, det skulle være med. Det skal bare lige siges, det er fransk nu. Det er appelsin. Appelsin, så har vi chokolade, tror jeg, Nej. som er den grønne. Må Og så den det her, det er vaskeægte, normal fransk nougat, okay? Men skal vi lige smage på... Vi smager på den grønne. Jeg skal bare lige sige, jeg er ikke gigantisk fan af fransk nougat. Kan ikke lide fransk nougat, så Men kameraet skal også have. alt, når jeg kameraet skal også have noget. Hvad for en vil kameraet have?
Grøn. Okay, go green, siger kameraet. Æd. Sådan. Smager det ikke godt, kamera? Jo. Backstation. Ja. Fejler. Hold nu sys, kamera. Okay, så Fuck, så fest. okay, vi skal sådan der. Okay, nej, den grønne, det er normalt. Vi bare... Okay. Det lyder som sådan, det knirker, når man tager en bid. Fuck er det her? Okay. Jeg tror godt, kameraet kan lide det. Okay. Hvor meget får den grønne? 30. 35 franske flag. Okay. Så tager vi den Brune. lille brune. Den er brun. Okay, den er brun. Jeg hørte på kanalen, den er brun. Hashtag no racist. Okay. Som I kan se, så er den her brun. Fordi det er chokolade. Og den er hurtig. Ligesom mine briller. Okay. Jeg har forstået seerne. Jeg er også lidt sultne. Men fucking lige meget. Fuck, det er godt der. Der får du den her. Han får sgu 4 ud af 5. 4 ud af 5. Ja. Så er vi nået til orange. Hudfarve. Jeg ved ikke. No racist. Hashtag no racist. Okay. Jeg tror også lidt mere, at det her lys chokolade. Her. Nu vi faktisk skal se. Vi nåede. Der røg noget skrald. Det er med appelsin. Miljøsvineri! Og nu, det røg ud over. Hold nu kæft, mand. Så I kan høre, så kan seerne kan faktisk tale. Backstage er lidt sur. Det smager. Nakken. Så kan seerne smage lortet. Ja. Som smager godt. Hashtag no racist igen. Fuck, det smager dårligt. Okay, hvad får den her orange? Det bestemmer du. Okay, jeg siger 35. Hvad siger du? 2 ud af 5. Hvad siger seerne? Okay, det var bare deres Okay. lyd. Så til sammen så bliver det 2,5. Hvor godt. Hvad fanden? Det er bare spil. Bedste del af videoen. Men ja, lad os bare hoppe ind til det næste stykke. Ja, nu er vi simpelthen nået til fransk Lion, kan det være, Nu skal vi simpelthen det er med noget specielt kiks fra Frankrig. Og ja, totalt produceret i Frankrig på Lionbar-træerne i Huga Buga-byen i Sydfrankrig. No racist. Hashtag no racist. Ja, Okay, nu knækker vi den simpelthen, hvis man kan det. Fuck, den er hård, mand. Jeg får det største Ja. stykke. Ja. Ja. Nu er det nok. Fuck. Jeg kan lige, du har ikke engang sådan tykket det ordentligt igennem, og så siger du, fuck, det smager godt, mand. Du gør det. Ja. Okay, godt smage det fra Frankrig, det her. Fuck, det smager fransk. Jeg kan sige, hvordan fransk smager. Det smager lidt af chokolade og crunch. Og, Der er nogen, der holder og fest. dårlige kommentarer om makroner siden. Ja. Næste stykke slik. Vent.
Hvor meget får du? 5 ud af 5. 5 ud af fucking 5. I hørte det her. Næste stykke slik. Ja. Og så er vi simpelthen nået til det næste stykke slik. Det ved jeg Det hedder noget med udtaler. TT Brulés. Og det er fra Frankrig, sjovt nok. Pronoun. Og der er cola i. Og en lille overraskelse til August. Fordi han ved jo ikke, Det er hvad der lidt i. surt. Nej, det vidste du ikke. Nå nej, det gør jeg ikke. Det er lidt... Ja, det er fransk, okay? Vi aner ikke, hvad det er. Vi ved ikke, hvordan det smager. Jeg spørger lige seerne. Okay, og... Yes. Jeg føler ikke en god fornemmelse af det her. Jeg føler en Siden der er en fireboard udenpå. Okay, men... Det giver ikke god mening. Ved I hvad? Jeg synes faktisk, vi skal tage ned i haven og smage den. Fordi derude, der smager det jo meget bedre. Ikke, August? Jo. Hvorfor gør den det? Det er... Okay, så nu er vi så kommet udenfor. De ser sådan her ud. Sådan en lille fucking lortesatan. Det ser ikke sådan godt ud. Nej, men lad os lige smage den lidt, ikke? Fuck, jeg er nervøs for det. Hashtag no miljøsvin. Okay. 3, 2, 1 nu. Hvis I kan få luft efter at smage det her, så husk at give et like. Og så ses vi bare i næste video.